Ich kan godt være besvur, men det er jo rigtigt, når vi, altså vi har en kultur, hvor der er tv-læger. Tv-doktor, tv-læger. De må ikke, de må, de har jo selv gået ud og siger, hvordan du sådan kommer og nemt over din julefrokost, eller de griner lidt af det, og der er en anden narkoselæge, der har spurgt en eller anden om, når man bedrevet, så er hegnet en gang imellem, eller også ellers clean, eller drikker du hver dag, så sådan, det er sådan en joke, ikke? Altså, selv lægerne her i det her land, ja. Så skulle være rimelig sådan en høj ekspertise inden for lægeverdenen i hele tiden. Men altså, så vil man godt medicinstudie i forhold til mange andre, men de går til lægerne, kan ikke tale om alkohol på den her. Så de kan ikke sige noget, så selv lægerne kan ikke sige noget, fordi sådan, det må man ikke grine af. Det skal man grine af. Det skal man jo ikke ud og sådan, snakke for meget sådan, som moraliserende om det. Og selv lægerne sådan, skal bare synes, det er sjovt at lade, at folk er fulde eller er drukket eller alkohol. Ikke? Det er dem, altså. Men det er jo ikke mere, altså. Det jeg ved ikke, om de er troet til, at de går lidt for det, eller noget, ved jeg jo, de er, fordi at det, kulturen er jo sådan, at sådan, det skal man ikke gøre grin med. Altså, eller det må man ikke, altså præcis, man skal ikke gøre grin med at drikke, altså jo, gør grin med, altså det er sjovt, eller man ikke sige, at det må ikke være alt for sådan, det er farligt, eller sådan, det skal man bare kunne tage, eller, ja, det er selv, altså det er man ikke sige, altså sådan, det man laver sådan et sjov med, hvordan man klarer dagen derpå, og hvordan, vi har tilstedet det her, der går ud og siger, hvordan du bedst kommer ud af dine tømmermænd og sådan noget, ikke? Altså, så det er meget en alkoholkultur, det kan man bestikke. Altså, det er sådan lidt, det er næsten med de der stater der, hvor folk vil flygte fra deres, hvis de er homoseksuelle, eller hvis de har en anden religion, fordi det der med alkohol, sådan, ups, det er ikke ulovligt at sige, at man ikke synes, man kan drikke, men det er ikke ligefrem, fordi livet bliver ikke så nemt for dig, hvis du har sagt det. Altså, det er sådan hjælp, fordi jeg synes, det er ikke bare noget, nej, det er sgu. Det er jo fordi, at du selv synes, du har lidt så meget under. Du har lidt under. Altså, det er også, jeg selv dels har været frygtelig pinlig selv, og lidt meget under andre menneskers adfærd, og det var fulde. Og så mener jeg bare, det er farligt, og det er der selvfølgelig også så meget andet, der er. Og jeg har stor forståelse for, at man kan blive addiktiv af alle mulige ting. Altså, afhængigheden er helt normalt for alle mennesker, de har bare et eller andet at være afhængige af. Men det der med, at man ikke går og snakke for meget om det der, det har været sådan ret, de putter ind i en eller anden form for mental psykologisk helvede, fordi man har sagt det. Det der, hvorfor jeg altid er så skidesur over hurtiggørende, det er sådan, jeg har nok altid været der, det har jeg, hvorfor er man det? Jamen, du er ikke, altså hvad, du føler dig unormal, og det er ikke fordi, det er sygdomstegn, men du er bare unormal, du skiller dig bare ud, og det gør du ikke engang, fordi du er spændende eller noget, men det er svært, du kan ikke være, det er sådan, du slapper ikke af, så du slapper ikke af så meget med mennesker, du har haft nogle få, jeg slapper af, jeg har haft nogle få, hvor jeg slapper af sammen med, fordi du kan ikke forvente, at der er nogen, der elsker dig 100% af det, du gør. Du kan ikke altid bare stille afsted ved hvad som helst, og bare, at du er god nok. Sådan skal det ikke være. Sådan skal det ikke være, nej. Sådan skal det ikke være, men du kan jo ikke. Det bider sig selv i halen, fordi hvis man, så er man allerede ikke findes. Man er allerede i en anden. Hvis man møder andre mennesker, man har måske ubevidst, uden man selv er klar, at det allerede paraderne op, fordi jeg kunne, man er parat til de ting, man har vendet sig til fra andre mennesker, som man er indarbejdet, at folk begynder at skyde lys på en jordfølgelig. Og så er man heller ikke nede, så er man sådan her. Altså, det behøver ikke være noget særligt seksuelt, noget skatteagtigt eller noget, men så er du allerede på vagt, fordi så har vi balladen allerede, fordi du er vant til det, du forventer jo nærmest ubevidst, uden at man ved det, forventer du, at der vil være noget. Så forventer, at folk har travlt på din fejl, og det har ikke noget at gøre med, om du er confident eller ikke confident. Du forventer at blive angrebet, forstå mig ret på en eller anden måde, at der er noget galt med dig. Og sådan, så har du oparbejdet et eller andet forvejen, så hun er skidesur. Så møder man aldrig de rigtige mennesker, men det kan godt være. Men hvem er de? Altså, og så har man det sådan der igen. Altså, det er sgu ikke noget nemt liv. Og det er det ikke, fordi du skal lave det. Du skal tilpasse dig, ja. Men du skal også være dig selv. Og det er nogle af os, vi kan ikke bare tilpasse os og være os selv samtidig, fordi at det lige pludselig er blevet to meget uforenelige størrelser. Og så er det svært, hvis for eksempel et samfund, det er så et lille land, og det siger jeg ikke, fordi jeg siger det ikke, fordi jeg vil være bedre, men det er bare svært at være privat i Danmark, det er svært at gemme sig. Altså et af dem, du har gjort det kriminelt, det har jeg altså ikke, men det er svært at gemme sig som, altså, som personen, så er det forsvinde, uanset hvad du gør med dig selv, sociale medier og navn og sådan noget, så er det bare svært at være et andet menneske. Det er svært at skjule sig, det er svært at være her uden. Og det er også svært overhovedet at kunne leve det liv, man vil, og være det, man er, fordi, og sådan har det nok været før også, men jeg ved ikke, hvordan det er i andre lande nu, men der er, vi vil være så frie og demokratiske og sådan noget, men der er ikke ret meget ting ud af boksen. Det er på papiret, at der var kreativitet her, men det kommer til stykket. Så er vi meget sådan normative,
så er det der, man siger, at vi er så frie, og vi er så demokratiske. Når det kommer til stykket, så synes jeg, der er meget kontrol. Men det er uofficielt, og det er uskrevne regler, og det er normativt. Det er ikke noget med, det er ikke en lovgivning omkring det, men der er meget. Vi har nogle kulturelle, nogle sådan andre former for politibetjente inde i os alle sammen, som går og holder øje. Og det er måske heller ikke helt reelt, fordi at man ikke, det er bare folk, der skiller sig ud, eller folk, man har set sig galt på. Det er ikke sikkert, at det kan også godt være, at man har sådan nogle standard grundtanker om, hvordan man skal være som mennesker i den her kultur. Og jeg tror, at der er vi nok ikke særlig dygtige til at lukke andre ind. Og det skaber bare sindssygt. Det var min mening, det skaber bare en dyssocial adfærd, fordi det er oparbejdet, at hvis du helt skal være på vagt, så er man ikke en person, der har lyst til at snakke med andre, men de har ikke lyst til at snakke med dig. Men polerne kan ikke lade være med at føle sig tiltrukket, fordi de er anderledes. Og det jeg tror bare, det skaber mistrivsel. Det tror jeg, det gør. Spiller det med alkohol, fordi at det her sande jeg med, hvad man egentlig er, det kommer frem, og det kan være ret pinligt, hvis du aldrig vil acceptere dig selv. Så er det ikke altid, så skal du være i trygge omgivelser, og det har det været før for mig og os. Så kan du ikke drikke det fuldt sammen med hvem som helst, fordi jo, du kommer op og toppes, fordi det, alt det, du ikke har tør at sige, og det kunne også gælde den anden vej, det kommer ud af folk, som pludselig forstår mig ret, altså verbalt eller et eller andet, og så er det, så har vi bevæget dem. Og du, det er også helbredet og sådan noget, men når du vågner, og skal kroppen skal til at regenerere sig oven på en drugstur, det er også hårdt, når tømmermændene begynder at arbejde for, at du skal blive sund igen oven på den drugstur. Du skal være dig selv igen, og det skal renses ud, og hjernen dehydrerer tør ind, fordi du ikke får nok væske og sådan noget. Så når du vågner og har det sådan hver dag, så er man også syg, så har man det også dårligt. Derfor ikke også til, at du ikke så meget, så er du også lidt afhængig, fordi så hjælper du faktisk at drikke mere. Og så kunne man godt meget hurtigt blive endnu mere afhængig, ikke? En gang, man havde drukket et eller andet. Ved en fejl, når man kom til at blande konjak og vin eller whisky eller andet. Ved en fejl, altså ved et eller andet med sådan lidt for hurtigt, fordi det var. Og han sagde, at han vågnede simpelthen op og drømte, han sat ind til sin jakke. Altså sådan, det var en underlig drøm, han havde. Det var sådan en underlig drøm, det brændte ind i hovedet på mig. Han sagde til mig, at der er nogle af dem, der render op, de har bål oppe i hovedet, sagde han. De har bål oppe i hovedet, der mener jeg. Det er nogle af dem, der har drukket, de simpelthen bål oppe i hovedet, sådan en hjælp. Hvad er det? Ikke? Altså. Jeg snakker, men det kan ikke holde den her. Jeg kan ikke holde kulturen ud, jeg kan ikke holde mig selv ud, jeg kan ikke holde mig ud at være her. Og hvad skal man stille op? Fordi man ikke er interesseret i at være tosset, man ikke er interesseret i at være negativ. Man er ikke interesseret i konflikter, men man er fandme ikke lyst til at begrænse alt, hvad man overhovedet er som menneske. Begrænse alle sin frihed og lave sig selv helt op og slet ikke være til som det menneske, man er. Og han sagde, at han drømte, han sagde ind til sig selv, og han sagde, at folk kan bo i hovedet. Hvad er bo i hovedet? Hvad er ildebrand i hovedet?